Tak skal I have. Tusind tak. Det sidste nummer er et af de lidt mere stille nummer, skrevet specielt til de af jer derude. Der bilder jeg selv ind, at I kan høre det. Og mere der egentlig ikke at sige til det. Ja, det skal der lige være. And the rest is... Prik, prik, prik! And one. And two. And one. And one. And two. And one. Two. Three. Four.